Jeg vil i denne video snakke om brydningen af lys i to materialer. Her ser vi materialet luft og materialet vand. Og her er en lysstråle, der bliver brudt i vandoverfladen. For at se om spejlingsloven bliver overholdt, skal man bare tjekke, at indfaldsvinklen er den samme som udfaldsvinklen her, hvor den bliver spejlet. Det kan vi se, den er. Den hedder 45,1 på den ene side og 45,1 på den anden side. For at tjekke, om brydningsloven bliver overholdt, vil jeg benytte ligningen, som jeg har skrevet ned her, som hedder, at sinus til indfaldsvinklen divideret med sinus til udfaldsvinklen, så vil jeg benytte hastigheden her også skal være det samme som hastigheden i materiale 1, divideret med hastigheden i materiale 2. Og som vi kan se hernede, har jeg allerede lavet udregningerne. Sinus til 45,1 divideret med sinus til 32,1 er 1,33. Hastigheden for lys i luft er altid 1, og jeg har allerede målt hastigheden i vand, som er 0,75, og de to divideret med hinanden giver også 1,33, og dermed er brydningsloven overholdt. Jeg vil nu gøre det samme med overgangen fra glas til luft. Som vi kan se, bliver spejlingsloven stadig overholdt, da indfaldsvinklen er 40 grader og udfaldsvinklen er 40 grader. Med hensyn til brydningsloven gør jeg det samme som sidst. Jeg tager sinus af indfaldsvinklen 40 grader, dividerer med udfaldsvinklen, som er 74,7. Så dividerer jeg det med hastigheden, som er 0,67, og det dividerer jeg med hastigheden i luft, som er 1. Og det kan ses her. Så hvis det her regnestykke her det bliver rundet op, så vil begge to give 0,67, og det vil altså betyde, at brydningsloven er overholdt. Hvis man skal undersøge, om der er total refleksion, kan man starte med at kigge på brydningsindekserne. Fordi brydningsindekset i stof 1 skal være højere end brydningsindekset i stof 2, hvis der skal være en total refleksion. For så at finde grænseværdien, så kører vi lige så stille ned her. Og som vi kan se, så ligger den lige mellem, lidt svært, sådan der. Den er på 41,9, i det der så ingen brydning er længere. Hvis vi kigger på, som vi startede med luft og vand, vil vi se, at brydningsindekset for luft er mindre end det for vand, og derfor er der ikke total refleksion her.